Jeg hedder Anders Mattesen, og jeg har fået til opgave at besvare nogle af internettets mest presserende spørgsmål. Anden er, lad os se, hvad der står. Anden er du en lille kattemis? Står det. Det må jeg jo sige ja til. Jeg er en lille kattemis, og det er der mange, der er i virkeligheden, når først man lige finder den indre kattemis frem. Man ser ikke lige min knurhår lige nu, men det er jeg. Er anden færdig? Ja, det er også et spørgsmål, der har optaget mig meget gennem de sidste 25 år. Er det slut? Er det nu? Men det må der være nogen, der har søgt på. Ikke helt endnu. Men i det sekund, jeg ikke synes, jeg kan finde på noget mere, så er jeg færdig. Så lover jeg at trække mig og slå mig ned og bygge et lille tivoli et sted på Mors. Er anden påskedag, jeg bliver stadig ved med at sige, er anden påskedag en helligdag? Se, ja, der skal man jo være religiøs for at vide sådan noget. Jeg aner det ikke. Påsken er en virkelig, virkelig sær højtid. Anden påskedag, jeg vil sige, mit gæt bliver nej. Jeg tror, det er nej. Er anden fødsel nemmere? I hvert fald for manden, tror jeg. Det har jeg hørt. Anden er det. Er det Hanne? Ja. Der er jo ingen, der ved, hvornår det er Hanne. Hanne Fletgaard ringer jo ny og næ. Så i aften, der skal vi jo have to shows her i Musikhuset. Det har jeg glædet mig meget til. Det er altid dejligt at optræde i Aarhus. Og man ved aldrig, eller jeg ved aldrig, lige med det her show, jeg laver for tiden, hvordan præcis det bliver rækkefølge. Og hvis der sidder en gravid dame på første række, eller et eller andet, der kan opstå under showet, gør, at det kan blive meget forskelligt. Så det er meget spændende for mig hver aften, ligesom juleaften. Så jeg glæder mig meget. Jeg skal lige have min risalamande, og så skal jeg ind. Det er fedt.